Velkommen. I den her video vil vi snakke omkring, hvordan man regner med parentes. Så starter vi her med at se på nogle udregninger. Den første det er 30 plus parentes 50 gange 4 plus 6 parentes slut. Så vi starter simpelthen med at skulle fjerne den her parentes. Og det gør vi så ved, at vi siger 50 gange 4, eller det er selvfølgelig stadig 30 her, 30 plus parentes 50 gange 4, det giver 200 plus 6. Og fordi det bare er et plus nu, så kan man faktisk godt fjerne det. Så det bliver bare 30 plus 200 plus 6. Det giver 236. Den næste her. Der kan man så se, der står parentes 8 gange 9, parentes slut, plus parentes 6 gange 3, parentes slut. Så der skal vi jo så selvfølgelig regne ud de her to parenteser, før vi kan plusse med hinanden. Så det er jo så 72, fordi det er 8 gange 9, plus 18, fordi det er 6 gange 3, og det giver 90. Og så siger vi 9, og når den bare står der ved parentesen, så er det faktisk 9 gange parentesen. Ja, så det er 9 gange parentes 4 plus 5 parentes slut. Og som jeg så sagde, det er jo det samme som hvis der stod 9 gange, når der bare står 9 på den måde. Så der ser vi jo så, at 4 plus 5, det giver 9 gange 4 plus 5, det er også 9. Og 9 gange 9, det er 81. Så har vi lige de første her. Så er det næste her at gange ind i parentesen. Og som I kan se, så er det første regnestykke her det sidste fra det sidste slide. Så der siger vi så 9 gange 4 og 9 gange 5. Jeg laver en lille nissehue her. Så 9 gange 4, det giver 36, plus 9 gange 5, det giver 45, og det giver sørme nok også 81. Så det næste her. Og når det er bogstaver, så bliver man nødt til at regne ind i parentesen. Som I kunne se, så er det første regnestykke her, det sidste fra det sidste slide. Der var lidt meget hvilken version man brugte. Men når det er bogstaver, så bliver man simpelthen nødt til at regne på den her måde. Så det er 5 parentes 2 gange a plus 4 parentes slut. Så det giver så 5 gange 2a plus 5 gange 4. Altså det er stadig nissehue her. Og det er så 10a plus 20. Og så den sidste her, der er det med minus og med bogstaver. Så der kan vi jo så se, at det giver, hvad det giver. Det er så, hvor vi siger 2 gange 5, eller minus 2 gange 5, minus 2 gange minus 3, minus 2x, og det giver så, altså minus 2 gange 5, det giver minus 10, plus minus 2 gange minus 3, det giver jo så plus, fordi minus minus, så det giver 6, og så er det så minus 2x, og det giver så minus 4 minus 2x. Altså fordi her der har vi jo så sagt minus 10 plus 6, det er minus 4, og så selvfølgelig minus 2x. Så
Og det sidste her, det er så minus og plus parentes. Som I lidt fik at vide før, så når det er en plus parentes, så kan man faktisk bare fjerne det. Og så er det bare 4 plus 5, det giver 9. Hvis så er minus her, minus, så bliver det jo så minus 2. Ja, det er så minus 2, minus 4, og det giver jo så minus 6. Og den næste her, det er jo så minus, parentes, plus 5 er det jo faktisk, minus 7, parentes slut. Så det første her, det er jo så minus 5, det bliver. Men minus minus, det giver plus, så er det så plus 7. Så det giver faktisk plus 2. Så håber jeg fik rigtig meget ud af den her lille video omkring, hvordan man regner med parenteser. Held og lykke med matematikken.